Bygninger giver tag over hovedet. De har værdi, økonomisk og kulturelt. Men de er mere end det, for det er her mellem væggene, at livet foregår. Vi arbejder med at forbedre og renovere, vedligeholde og passe på de private udlejningsboliger, og dermed bidrager vi til, at livet mellem væggene bliver bedre. Vi samarbejder med dem, der bygger og renoverer om at skabe ny viden. Vi støtter nye idéer og kan bidrage med lån, som igen bidrager til fornyelse. Vi giver råd til udlejere og sørger for, at der er penge på kontoen den dag, der er brug for det. På den måde er de bedre rustet til at vedligeholde og forny. Med vores hjælp kan ældre bygninger og boliger også blive til fremtidens, bedre og sundere og i stand til at rumme det liv, folk drømmer om at leve. På den måde er vi med til at sikre værdi for ejerne, muligheder for de mennesker, som bor i bygningerne, og bedre livsvilkår for os alle sammen. Det er vores fælles ansvar at udvikle de boliger og de bygninger, vi er omgivet af. Og vi tror på, at vi ved at skabe bedre boliger, også kan skabe et bedre liv mellem væggene.